Hej og velkommen til vores video, hvor Leonora hun er med i dag. Fordi vores første video, hvor Leonora er med i dag, fordi hun desværre ikke har været det de andre gange. Og som I kan se, så er der lidt soja. Meget lidt. Det tager man og drikker. Og så bagefter, så tager man citron og drikker. Skal vi sige, man bider i man drikker først citron, og så bider man i den. Okay. Ikke nu, vi skal først lige presse citronen ned i vores glas. Ej, okay, så bliver den sgu da gammel. Så presser vi den ned i. Så bliver den gammel. Det forstår jeg ikke. Bare sådan cirka sådan her. Og der sådan her. Må jeg se? Jep, det er nok. Og bagefter bider vi den. Så den er Okay, klar. bare få det overstået. Nej, Leo. Så Jeg kan ikke. er vi klar. Og til sidst skal man skylle ud med lidt vand. Og så er der en balje, hvis man får dårligt. Nej, Leo, du må først tage vand til sidst. Det er det, kan Jeg kan ikke lide. du får citron til at tage det væk. 3. 2. Nej, Leo. 3, 2, 1. Nu. Hvem vil starte? Nej, vi gør det Okay, samtidig. 3, Nej, det er først den her. 3, 2, 1. Nu. Brækspand. Okay, jeg prøver det. Var lige... En smag. Fy. Det er citronsmag. Blandet med soja, det er ikke godt. Mm-mm. Soja smager forfærdeligt. Det var så Ren soja. soja blandet med... Ej, jeg skal altså lige have noget mere Nu vand. kan I lige se det. Det er det, vi har spyttet ud. Lækker punch, ikke? Lækker punch. I kan se Nå. det. Ups. Nu skal vi så tørret op. Nå. Skal vi sige tak for denne video? Ja, Og der kommer en video igen lidt senere på dagen eller i morgen. hej hej. Hej hej.